Jeg skyder. Ja! Det er sådan. Er I klar? Herude. Det er mig, der styrer sgu da. Nej! Fuck nu af, mand. Hvad er den dårlige giver? Jeg så fucking dog. Kom nu for helvede. Spurt. Nej, det var... Okay, Nana, må jeg... Come on. Dårlig. Boo! Ej, come on, Kira. Helt ærligt, det er sygt. Takle. Nej! Jeg har... Okay, jeg Nej, fuck noget lort. Det er ikke se på. Nej, Nej, Nana, hjem, Nana, hjem, Nana. Jeg er en vores og så se. Nej, hvad fuck blev der nu? Det er mig. Seriøst. Okay, vi tager det af straf. Jeg trykkede på 4 gange. Jeg spiller til den. Kryds. Nej, for helvede. Jeg kan ikke lide de der, de er så gode. Ej, hvad er det? Cirkel, mand. Så er der fucking ikke nogen. Vi til sådan en derovre, du. Jeg troede, det var dig, der Sidst du. Det var mig! Ja, kom nu, Kira, på det. Cirka! Det er mig. Jeg laver cirkel. Herovre. Cirkel den vej, okay? Nej! Shake that. Kryds, kom nu, Kira. Ja! Har de det valget? Nu skal jeg tage bolden. Og det var helt. Nej! Nej! Fuck det! Løber en mand her midten. Nej. Eller lige derinde.